så vil jeg benytte tiden til at fortælle, at det er Lilian og Simon, der ligger på den første plads. Skal I høre, hvad jeg siger? Sådan, man skal bare være brutalt det der tidstandsanlæg åbenbart. Et dask og så videre. Men det er Lilian, som skal på den første plads i tiden 35. Og ellers gætter dine røver. Efterfulgt af Lotte med Molly i tiden 37-41 og på tredje til Dis til Brian og Max. Og find dig så klar med gætter. Banegennemgangen er slut over i springring. Banegennemgangen er slut i bedes forlader ringen. Jeg må ikke tage slalom om. Han flikser, han gør. Ja, han gør.